Vi står foran Bredgård Bådeværft i Sakskøbing, og lige om lidt skal vi ind og tale med indehaver Michael Jacobsen. Bredgård Bådeværft er glasfiberspecialist, og det er et af Danmarks førende værfter inden for produktion af glasfiberbåde. Og sortimentet spænder bredt. Det er alt lige fra erhvervsfiskefartøjer til lystbåde. Vi skal ind og se, hvad værftet har gang i lige for øjeblikket. Dette er vores nye trollingbåd, som vi er ved at gøre klar til vakuumstøbning. Det vil sige, at vi har malet båden, og vi har givet den 2 lag glasfiber i håndoplæg i vinylester. Og nu gør vi klar til at lægge måtter i altså specielt måtter til vakuumstøbning, og så kommer der en skumsandelse, og så igen måtter. Og nu vi skal suge en båd som den her, så lægger man sådan en speciel takkertape ude på kanten her. Så har vi her rundt, der ligger vi en spiralslange, og så ligger der ligger også i sådan noget takkertape. Så lægger man indløbsklodser ind i bunden, og så suger vi simpelthen luft hele vejen ud op i kanten af formen. Og så når vi har sugetryk nok, så tilfører vi polyester, som foregår under en plastikdug. Så det vil sige, at vi har dermed ikke nogen resinudslip i luften. Nu må vi blive løsligt op med kontaktlinjen først, det her måtter her. For de kan blive hængende. Vi sejler typisk med 160 heste, så sejler vi typisk 32 knop. Og med påhængsmotor, og vi har lavet en med 225 hestes påhængsmotor, den går også i cirka 42 og 43 knop. Så det går stærkt. Her har vi en demomodel, der skal afleveres til en kunde. Det er så nummer 2 båd, vi har prøvet at lave. Den første, vi byggede, det var til indbordsmotor. Og denne her, der har vi en 225 hestes Honda motor på. Der går vi cirka 42-43 knop på den her type båd her. Der er altså 2 køjer i. Der er bord-bænk-arrangement, hvor man kan sænke bordet, så man kan have 2 børn sovende oppe i stuehuset. Vedrørende B-godkendelsen, så er båden godkendt til 7 personer plus bagage. Det er en 9,99 meter trawler, der skal til Skagen. Og den har 2 køjer. Den har et stort lastrum på 15 kubikmeter. Den har plads til 4 mennesker oppe i styrehuset. Der er køleskab, der er fryser, og ja, der var lidt fjernsyn med, så er det alt elektronisk isenkram. Der er en motor, en Iveco-motor i på 150 heste, og så er der et 2-speed hydraulikanlæg, der kan køre 2 tempi med travl og tromler. Og der bestemmer folk igen, hvilke motor, hvad for en elektronikpark de har lyst til, og ja, igen er de med hele vejen i bestemmelse af, hvor stor båden skal være, hvor bred og ja. I dag der har vi jo meget store krav til støj ombord på skibe. Det er næsten sværest at overholde i dag. Så det vil sige, når vi bygger sådan en båd som i dag, så har vi noget specielt ABS-folie, vi støber i maskinrumsektionen, og vi dækker det hele hoveddækket. Vi har flydende dør i et styrehus med noget specielt marineslaps på rockwool, hvor der ligger et lag 50 mm og en vådrumsgips og igen en 50 mm, og så er dækket eller døren flydende inde i.